det er jo rundt af over til Christian. Direkte. Så er det 0 point. Det er sådan, at man ikke kan på 3 kommandoer på afdæk, så er det 0. Men her er det den adlyder hun jo. Den rent, den tager ikke gerne, så hun får 4 point. Jamen, jeg hørte, ikke så meget dumme, at det siger, men jeg hørte, at hunden skal tage en vis procentdel af stilen, før du får fuld point. Ja, fuld point. Ja, fuld point. Jamen, det er så også. Ja. Minimum point. Det er jo 2 eller 1. Ja. Det er ikke for maks. Nej. Det er en Ikke det er både tæt på det hele. Ja, 4 point værsgo. Ja, den er herude, ikke? Der er faktisk bare ikke til at opleve. Den kører bare slet ikke i dag. Så har man nervøs. Det er ikke meget på banen. Det er altid afgrænsen af banen. Det er det, der siger, men når de er ude imellem tilskuerne. Ej, hun har ikke udfra i området. Det er den ikke her. Der roer hun efter og kan styre den. Så den er jo ikke, hvis den ikke var styrbar, og den lå herude, så kunne hun ikke. Og så dummer hun. Så er det jo mange. Jens Carlsens kone, den har en lyd for banen, det er det, der er blevet Det er faktisk noget af de pæneste bokninger, hun har. Det er sådan noget helt andet. For hvis hun kunne kalde det ind, ligesom andet hun gjorde der, så kan du aldrig komme ud. Så har du styret. Men selvfølgelig, hvis hun skal over 3 gange, for at få den derfra, og den løber stadigvæk herude, men holder nu. Og sådan er det delt op i dag. At det er jo ikke sådan, at sit-øvelse, hvis den kikse sit-øvelsen, der bliver stående korrekt, så er det 5 point. Og det går skift den. Hvis den laver ikke. Flot. Man kan aldrig få 0. Jo, det kan man. Men hvis man nu siger, at når man skal kommentere, så kan man jo selvfølgelig sige, at det er mange point. Men for at få point, okay. Du kunne godt lige have ventet et øjeblik. Hun skulle lige have trukket af. Ja, det skulle hun. Hun var kommet ind. Det kan hun ikke.